Lørslev Skole, der knokler 30 elever og lærere med en opsætning af musicalen En verdensomsejling under havet, og den har premiere den 7. marts på Nordsøen Oceanarium i Hirtshals. Og med på linjen har jeg fortsat en af lærerne på projektet, Leif Jacobsen. Og En verdensomsejling under havet, den er jo skrevet af Jules Verne, men er man tro imod den gamle historie? Vi er tro mod, som sige, sådan ånden i historien, men vi har skrevet stykket fuldstændig til vores 30 elever. Vi kender vores elever rigtig godt, og det vil sige, at vi har designet det, kan man sige, lige nøjagtigt til vores elever, og til det, at det skal fremføres foran det store akvarie nede på Nordsøen. Så det er klart, at man må jo gå ind og sige, hvad er det for nogle ting, vi synes, der er rigtig vigtige at få med i originalhistorien, og hvad for nogle ting er knap så væsentlige at få med. Og så laver vi en rød tråd på den måde, og så har vi da også lagt et par overraskelser ind, som ikke er set før i historien om verdensomsejlingen. Når man indfører sådan noget her, Leif, den musiske time, som du fortalte indledningsvis, hvad er det giver eleverne, synes du, som musik- og dramalærer? Vi synes jo, det er en vision på vores skole, som vi gerne vil arbejde rigtig meget med. Og derfor er vi jo glade for, at det er jo et samarbejdsprojekt, det her, som er usædvanligt på den måde, at det er 4 store aktører, som er med. Først og fremmest er det selvfølgelig os selv, og så er det Hjørring Musiske Skole, som også er gået ind i det, og så er det Billedskolen, og så er det sidst, men ikke mindst Nordsøen Oceanarium, som er gået med ind i det. Og en af de ting, som vi vil, og som Hjørring Musiske Skole vil med det er jo altså, at vi synes, det er spændende at lade børnene arbejde med de musiske kompetencer og alle de ting, som ligger i det. Og som sagt, premiere 7. marts og en offentlig forestilling den 9. marts. Og så er det noget med, at man laver sådan nogle skoleforestillinger også, Leif? Ja, altså en del af konceptet er også, at i løbet af den her uge rent faktisk går der invitationer ud til alle kommunens 3. og 6. klasser om tilbud om en skolepakke, og det er et meget spændende produkt, som vi har udviklet i samarbejde med skoletjenesten på Nordsøen. En skolepakke, som består af 3 ting. Først og fremmest kommer man ned og ser forestillingen fra morgenen af, og efterfølgende har skoletjenesten så udviklet et spændende og anderledes undervisningsforløb, som tager udgangspunkt i vores egen historie og knytter det sammen med fisk og udstillinger nede på Nordsøen, hvor man så bliver guidet igennem et undervisningsforløb der, når man nu er nede på stedet. Og den sidste del af skolepakken er så en oplevelsestur rundt omkring oceanariet. Og vi kan mærke på forhåndsinteressen for skolepakken, den har været helt enorm, så der tror vi, der bliver stor rift om de forestillinger, vi laver der. Og Leif, her 1,5 måned før der er premiere, hvordan er formen hos spillerne? Man er selvfølgelig nok ikke sådan helt i topform. Det skal man vel heller ikke være som skuespiller før lige op til premieren. Er I godt med, om man så må sige? Ja, det er vist lidt ligesom Tour de France, at det er med lige at få formen til at toppe på det rigtige tidspunkt. Så det går fuldstændig efter planen, kan man sige, og børnene er meget tændte, og vi har rigtig travlt, som man jo skal have, både med at lære musik og drama og vores billedskole har travlt med at få lavet kulisser og ting og sager, så der er kreativt kaos, som der skal være i sådan et projekt her. Og det sagde altså Leif Jacobsen fra Lørslev Skole. Leif, tak for kommentaren, og jeg er sikker på, at vi vender tilbage til jer, når vi kommer tættere på premieren. Så ja, held og lykke med de sidste forberedelser. Mange tak skal du have.